Hej. Jeg gad ikke lige at skrive videre på min blog, som I kan se ovenover. Genialt. Fik jeg ikke lyst til jeg havde ikke så meget lyst til at skrive blog, men nu har jeg ikke skrevet sådan over en måned, måske 2, det ved jeg ikke. Jeg holder ikke så meget orden med tiden. Eller jo, fordi det er snart juleaften, men det er nok det eneste, jeg holder tid på. Det giver ikke nogen mening, men I ved, hvad jeg mener. Hvis jeg lyder sådan mumlende eller underlig træt, så er det nok fordi, at jeg har ikke specielt lavet meget i dag. Eller jo, jeg har været ude at skovle sne fra morgenen af næsten. 12:30 deromkring. Måske lidt tidligere, jeg ved det ikke. Omkring 12-tiden, der stod op, fordi ja, det bærer min far også om. Mig og min bror og min fætter gik så ud og skovle sne. Ja, nu skovler vi sne, og det er vel 13. Det ved jeg ikke. Og så bagefter gik jeg ind og puttede ansigtscreme og gik i bad. Og gjorde mig sådan lidt klar, da vi holdt sådan en surprise party for min søsters kæreste. Ja, surprise party. Og min mor hun lavede mad og så videre. Og vi kom derhen, og så var der sådan lidt 10 minutter til de kom. Så vi skulle altså gemme os og vente på, at de lige gik ind ad døren og så videre. Og så kommer de så ind, og vi alle sammen er gemt alle mulige steder. Det ved jeg altså ikke. Mange steder. Og så, jeg vidste ikke lige, hvornår vi skulle sige surprise, altså. Det var ikke lige nogen, der fortalte os. Altså, man går jo ud fra en værk, når man ser dem, så råber man surprise, ikke? Men i hvert fald, vi gemte os og bla bla, og de kom ind ad døren, og kunne ikke rigtig se så meget, når man sidder og gemmer sig i et hjørne, vel? Og så hører jeg bare min søsters kærestes mor, surprise! Og vi alle sammen står og kigger på hinanden. Og er det nu? Ja, det var det. Og så, ja, men han blev i hvert fald surprised. I hvert fald. Så. Og så bagefter det. Og så var vi lige der og snakkede, sagde hej og så videre. Han åbnede gaver. Og så efter så spiste vi. Ja. Og så efter det ved jeg ikke, så gik mig og min fætter og min mor. Jeg gad ikke helt at vente på kagen, fordi at jeg var mæt, og jeg havde ikke lige lyst til kage. Det var en åndelig noget, men det havde jeg ikke lyst til. Og det var faktisk lidt dumt, fordi at kagen, det var en overraskelse. Og min søster, hun spurgte mig, hvornår min mor ville gå. Så sagde jeg sådan lidt højt, efter vi har spist kage. Og så kommer de alle sammen, er der kage? Er der kage? Så kigger min søster rundt. Nej, det er der ikke. Nå, undskyld. Så havde jeg ødelagt overraskelsen. Eller overraskelsen. Det er altid okay til fødselsdag, altså. Men stadig. Det øvrige overraskelse. Det var måske ikke så godt. Jeg vidste heller ikke, at man skulle være stille omkring, der var kage, altså. Jeg troede, at alle vidste det. Så det var ikke så godt. Det ved jeg ikke, hvad mere skal jeg sige. Så gik jeg hjem, så sidder jeg her foran computeren, og nu er klokken 1:30 det nok. Ja. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske, om jeg sagde det i starten af videoen. Jeg glemmer. Faktisk meget lige nu. Men ja, det er jo nok derfor, jeg lyder så træt, og jeg ved ikke hvad. Jeg orker ikke noget. Så ja. Men, jeg ved det ikke. Jeg synes, vi skal blæse sæbebobler. Bare for at lade tiden gå. Og bare for at, det ved jeg ikke, lade tiden gå. Men jeg ved ikke, hvor jeg har lagt mine sæbebobler. Jeg kan bare finde den ting, man puster i. Og så skal jeg finde mit sæbeboblevand. Og så am I be right back. Eller I kan stadig høre mig. Så derfor. Se ikke nu. Skype.
Jeg har venner. Ja, jeg lader bare tiden gå altså med det her. Nå, dagens specialitet for vlog number 1, vil jeg tro det hedder, nu når det er første gang jeg laver det her. Det er også jeg ved ikke hvor mange gange jeg lige kommer til at lave det her alligevel altså. Det er ikke fordi at jeg er begyndt på noget helt nyt. Everything goes according to plan. I'm the new cancer, never look better, you can't stand it. Der også er nogle puster, kan man bare smage det. Det er måske lidt ulækkert. Eller, så må man nok heller ikke suge ind af, vel? Nej, det gør jeg ikke. Babla. Okay, hvor meget tid har jeg brugt? Jeg har brugt næsten 6 minutter. Ja. Jeg keder mig ekstremt. De må gerne se mig se. Fedt at blæse babler, hvis det er det, I endelig vil. Er det ulykke, at det bare sidder og drypper hen ad vejen? Altså. Det sprøjter. Det var til ære for dig, Misse. Fordi det siger du hele tiden. Nej. Det var dårligt. Men ja. Det var nok det alligevel. Men ja. Bye bye, peeps. Siger man vist, som jeg altid gør. Men, later homies. Nej, peace out. 1, 2, 3. Ninja Turtle.